Det her, det er Toyota ProAce City. Det er lillebroren til den store ProAce. Det vil sige, at bilen den er mere kompakt. Der er ikke lige så stort varerum, men der er ikke gået på kompromis med hverken kørefordel eller køreglæde. ProAce City den findes i hele 3 forskellige motorvarianter. Både benzin, diesel og elektrisk. Den fås naturligvis også både med automatgear og manuel gear, og så findes den også i 2 længder, og så må den faktisk have hele 1500 kg på krogen. Her bag rattet er komfort virkelig en vigtig faktor. Det betyder også, at du kan indstille både rattet og sædet, så det passer til dig, uanset om du er kort eller lang. Her i kabinen er der masser af muligheder for at komme af med alle de ting, du normalvis render rundt med i lommerne. Der er nemlig lavet aflægningsplads ud over hele kabinen, så det er nemt at tilgå, også ovenfra. Her i ProAce, der er selvfølgelig også tænkt over multimedie. Derfor er bilerne her udstyret med en dejlig stor touchskærm, som både indeholder navigation og selvfølgelig Apple CarPlay og Android Auto. En af de udfordringer, der kan være, når man ligger og kører varebil, det er udsynet bagtil. Derfor har Toyota monteret et kamera bagpå, som er tændt under hele kørslen. Det vil sige, at du har altid overblik over, hvad foregår bagved dig. Ydermere, når du holder ved krydset og gerne vil dreje, så kan du faktisk ændre kameraet, så det er et kamera under sidespejlet, der viser, om der er noget, der gemmer sig i den blinde zone på højre side. ProAce City den giver også nem adgang til varerummet. Den har nemlig en skydedør i højre side, og så kan du selvfølgelig også få den med skydedør i venstre side. ProAce City fås også med det, der hedder Smart Cargo. Det vil sige, at vi åbner op her, så er der også plads til alt det, der er langt. Som et ekstra komfortelement, så er det faktisk muligt at få leveret din ProAce City med Webasto motorfyr. Det betyder, at du kommer ud til en dejlig varm kabine og en helt isfri forrude. Kvalitet, det forpligter. Det ved Toyota godt. Derfor er det faktisk sådan, at på alle erhvervsbiler fra Toyota, der er der helt op til 10 års service aktiveret garanti. Eller 185.000 km, hvad der nu måtte komme først.